på vej i seng lørdag aften begynder det at gå ondt i mit venstre læg. Og så tænker jeg, det er simpelthen løgn. Ikke en blodprop igen. Langt de fleste af mine patienter, som får en blodprop i benet og kommer ind på sygehuset og får en behandling, de får afsluttet deres behandling på sygehuset, så ser jeg ikke dem mere. Når man siger ordet blodprop, så tror folk, at det er meget dramatisk. For mit vedkommende var det ikke særlig dramatisk. Der er dog nogle komplikationer, der kan opstå, når man har en blodprop i benet. En af dem, det er, at man kan få flere blodpropper. Når man først har haft en blodprop, så er der nogen, der har en forøget risiko for at få en ny blodprop i benet. Jeg går og cirka 20 meter foran akutklinikkens dør, så får jeg det virkelig, virkelig dårligt. Jeg falder simpelthen om, knalder hovedet i asfalten og vågner ved, at der sidder en mand oven på mig og giver mig hjertelungemassage, mens han skriger mit navn. Og det er det, jeg ligesom vågner op til. Eksempelvis kan sådan en prop rive sig løs, eller et stykke af proppen rive sig løs og blive ført rundt med kredsløbet og sætte sig i lungen. Det er heldigvis meget sjældent, og hvis man kun har en blodprop i underbenet, så er det ekstremt sjældent, at det sker. Og jeg bliver selvfølgelig scannet, og de kan se, at jeg har flere hundrede blodpropper i begge mine lunger. Og jeg ligger selvfølgelig og får akut blodfortyndende og får ilt, fordi jeg har svært ved at trække vejret. Det er klart, når lungerne lige har fået sådan en chok. Men allerede om aftenen er mine tal så gode, for jeg er faldt om, så jeg er kun på hjerteafdelingen i 3 dage. Det kan være en tung psykisk byrde at gå rundt med. Det kan vise sig i form af angst eller angstanfald. Og det kan være noget, der kan blive nødvendigt at behandle. Jeg fandt jo ud af, at angsten var det, der bekymrede mig allermest. Og det er en tilbagevendende ven. Der er længere imellem mine angstanfald, men de kan komme på de mærkeligste tidspunkter. En anden komplikation, der kan opstå, når man har haft en blodprop i benet, det er, at man kan få kroniske forandringer i huden, sådan så den bliver misfarvet, benet bliver tykt, der kommer nemt betændelse i, og det kan gøre ondt. Altså, jeg kunne mærke, at det har trukket i benet, og det har det egentlig gjort, og det gør det fortsat. Særligt, hvis jeg har ligget ned i en længere periode, kan jeg mærke, at det sådan er ømt i benet. Og så laver jeg sådan nogle flexøvelser, altså sådan noget venepumpeøvelse, som kan sætte blodet i gang igen. Men ellers er der ikke sådan været de helt store ting. Det vigtigste, når man skal forebygge en ny blodprop i benet, det er jo, at man tager sin blodfortyndende medicin i den periode, man har fået at vide, man skal. Og man bruger de her strømper, så man ikke får de her kroniske forandringer i huden på benet. Derudover så er det vanskeligt at forebygge, at man får en ny blodprop. Men hvis man er i risiko for at få en blodprop, for eksempel fordi der er mange i familien, der har det, eller man har en eller anden forstyrrelse i blodet, der gør, at man nemt får blodpropper, så kan man jo udstyre sig med strømper, for eksempel når man er ude at flyve, de såkaldte flystrømper, der ligesom mindsker risikoen for at få en blodprop, når man er ude at flyve. Og så kan man generelt set jo leve sundt, sørge for ikke at være overvægtig og spise godt og motionere. Men altså i kombinationen af at være ryger, som jeg var, og at tage p-piller, det kan udløse en blodprop. Så begge dele er selvfølgelig stoppet med. Og ellers vil jeg sige, at i forvejen levede jeg sundt. Jeg var vegetar, og jeg dyrker en masse yoga. Så på den måde har der ikke været så mange ting, jeg kunne gøre. Altså andet end de to. Selvfølgelig også meget væsentlige faktorer. Hvis man er ude at flyve, så kan man sørge for at vippe op og ned med tæerne, gå en tur rundt i flyet. Fordi man på den måde sørger for, at blodet det hurtigere kommer væk nede fra benet, så det ikke sætter og hober sig op dernede og netop danner nye blodpropper. Jeg tror ikke, jeg er blevet mere bange for at dø. For det første lever jeg jo i et dybt privilegeret land, hvor man kan få lægehjælp, hvis der er brug for det. Og jeg bor sammen med en kvinde, som også passer på mig, og som jeg er god til at sige til. Nu skal vi lige have målt mit blodtryk, eller så det får jeg nogle gange målt midt om natten. Og sådan noget. Og så finder jeg ud af, at gud, det er ikke så højt, som jeg troede, det var. Så nej, jeg er ikke mere bekymret.